Jeppe Svenningsen, prøv lige at beskrive lidt en kampdag, hvad det egentlig er, der sker for dig, fra du står op til du går i seng. Jamen, når jeg står op, så starter jeg med at få en gang morgenmad, og det kan være noget æg eller noget for at få nogle proteiner i kroppen, ellers så går jeg i bad og bliver mentalt forberedt, og så musikken, den bliver skruet op, så jeg bliver mentalt klar og kommer i god stemning inden kamp, så kører jeg til kamp. Hvis det er udebane eller hjemmebane, så kører vi selvfølgelig til Thisted, men ellers bliver vi hentet over Mors, for jeg kommer derfra. Ja, så når vi kommer på ungdomsrummet, så klæder vi om og taktisk forbereder os på, hvem vi skal møde, og jeg sætter mig ind i, hvem jeg skal stå over for osv. Så når vi forhåbentlig har vundet, så sidder vi efter kampen der og får lavet proteiner op igen, får spist osv. Og så efter kampen der tager man jo hjem og er sammen med sin familie, hvor man slapper af. Og så forbereder sig på en ny uge, der starter. Det er jo mange af os, der arbejder efter, så på den måde der starter en ny uge efter en kamp der. Er du den type, der går i medierne og lige efter kampen og ser, hvad der er sket? Ja, helt bestemt. Jeg går ind og kigger på lokalupdaten, og highlightsene de efter kampen, det er rigtig godt, man lige kan se, hvad der er sket løbet af kampen. Så det er en god måde at lige opsummere, hvad der er sket løbet af kampen.